Jeg har lavet en prototype på en probe. Selve prototypen den er pakket ind i en VHS-kassette. En transparent VHS-kassette. Som du kan se, så står der åben vej på låget. Man åbner op. Nu må du lige prøve at have lidt fantasi til det her. Inde i selve låget, der er der så spilleregler. I kraft af at kassen er transparent, så kan man skrive det derinde. Så er der ikke sådan nogle løse papirflapper. Der står så vejledningen, man skal tale kortene og lægge dem ud på bordet. Det prøver jeg så. Så jeg har bare nogle dummykort. Lægger dem ud på bordet. Lægger lige min probe væk. Blander man den. Og så lægger man den simpelthen bare op. Nu gør jeg det bare lige sådan lidt tilfældigt. Næste træk, som man kan se her i proben 2, det er, at man trækker 2 kort, og så skal man beskrive i en sætning eller stikord det, man tænker på i notesblokken. Jeg tager notesblokken ud af kassen, trækker min kuglepen ud, åbner op, og der er en lille vejledning, hvor man kan se nogle små illustrationer og noget tekst. Men jeg gør så det, jeg trækker 2 kort, lægger dem op på siden af hinanden her og kigger, så noterer jeg, så skriver jeg abstrakt kunst, energi. Godt. Jeg river siden af, ligger den over en bunke. Og det bliver så tager de her 2 kort, jeg allerede her, lægger dem væk. Og det bliver man så ved med, indtil man er færdig med alle kort. Og nu bliver det selvfølgelig lige simuleret det her, så jeg fjerner alle kort. Og så tager man sin kasse frem igen, og der er så en kuvert, hvor der er en lille vejledning på bagsiden, og det lægger man ned i kuverten, samler den, og så returnerer man den, og den er så frankeret. Den returnerer man så til modtageren. Så kan man se her i æsken, hvor der står postbrevet hurtigst muligt, behold eller smid resten ud. Tak for din hjælp. Så den smider vi ud, og